I denne video der vil jeg vise dig, hvordan du bruger Excels formatpensel, og det er faktisk en af de meget oversete funktionaliteter i Excel, som jeg vil vise dig noget om her. Forestil dig, at du i de her kolonner, kolonne A og kolonne B, har siddet og opsat en flot formatering omkring de her to kolonner i hele dit dataset. Derefter så bliver der plottet nogle nye tal ind her, en helt ny kolonne med data ind i det eksisterende Excel-ark, men de er jo ikke formateret som de andre kolonner. Og så skal du sidde og bruge tid på at prøve at få den her kolonne til at ligne den her, og det kan du selvfølgelig godt lige bruge en 5 minutter på eller, eller lignende, men der er faktisk en meget hurtigere måde at gøre det på. Og det er simpelthen at markere det, der står i kolonnen B her. Lad os antage, at det er den formatering, vi gerne vil have, også skal være herover på kolonnen C. Jamen så markerer vi simpelthen det, der er i kolonne B her. Det her. Så trykker vi på format pensel knappen her, som ligger i hjemfanen. Vi trykker på den en gang. Og så kommer der de her stiblet linjer omkring dataen, ligesom om vi havde kopieret noget. Og vi har faktisk også kopieret noget. Vi har kun kopieret formateringen. Så det vil sige, at hvis du nu trykker på den første celle her i kolonne C så bliver al formatering flyttet over til al data i kolonne C. Lad os prøve at trykke her, venstreklik med musen en gang. Så kan du se med det samme at formateringen bliver overført til den her kolonne også. Så hvis du forestiller dig, at du har flere af de her kolonner, så kan du så altså få det gjort rigtig hurtigt ved hjælp af den her smarte knap, ved hjælp af den her formatpensel frem for at skulle gøre det manuelt en gang til.